Achtung! Hvis man endelig så fik jeg Pamela, og hun har været strålende. De gamle mænd, de elsker hende. Og kvinderne, der er hun altså også blevet underligt der. Det har været ligesom at møde Ying og Yang og møde Lise for mig. Det er som kroppen har mødt hjernen. Tysk, norsk og fransk, du kan alle slags sprog.